I dag vil jeg så fortælle lidt om, hvordan jeg opfatter Sverigestak fra Bartus. Jeg er flere gange blevet spurgt om, hvad hemmeligheden er bagved. I dag er overhovedet ingen hemmelighed. Og jeg har også fortalt lidt om det før, men nu vil jeg lave kun snak om det. Måske lige lidt om alt det andet, når jeg har sådan lidt. Men i store hele bliver dem. Jeg købte de først for 6 år siden. Ja, 5-6 år siden. Købte de stykker. De koster altså 140 kroner som med import stykket. Så det var 1400 kroner. Og da det var gået på 43 år, der var de 7, de var døde. Men der var der 3, der var i liv stadigvæk. Så okay, det var jo godt nok. Og det eneste problem, det eneste kæle i vinden, kan man sige, de vokser meget langsomt. Men de vokser der. Og de fik jo som normalt, får de jo af mig, får de levende foder. Næsten dagligt, hvis jeg kan fange noget, og det kan jeg næsten altid. Det er lige en periode nu her om sommeren, hvor det ikke er så godt. Men jeg kan da godt kunne fange lidt, hvis jeg giver, men det skal fiskes meget så. Men i efteråret og så hele foråret, der er ingen problemer med vinter, der kan jeg fange alt det, jeg vil. Og de får, desuden her får de noget ørefoder, karpefoder. Det er sådan noget, man kan betale sig fra. Jeg køber sådan, køber flere kilo af gangen, så det er, hvor der jeg giver dem at spise. Det er ikke noget hemmelighed i det. Og selve yngle, det er ynglemanden. Nu har jeg efterhånden, jeg gik i nogle år, hvor jeg prøvede alt muligt. Jeg prøvede blødt vand, jeg prøvede hårdt vand, jeg prøvede sort vand, jeg prøvede alt firkantet vand. Trekantet vand og rundt vand prøvede jeg. Nej. Så lige pludselig en dag, så havde jeg sådan et tunnel, jeg købte nogle kampfiske gange. Så lykkedes det mig at lave 13 stykker. Sådan. Det er faktisk dem, jeg har i dag. Men der var jeg så god et par år. Nu havde jeg da rigtig fundet fidusen. Ja. Det var den eneste gang, jeg lykkedes mig at få. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan ikke svare på det. Jeg gjorde det samme næste gang, og næste gang det. Nej. Og så opgav jeg det. Så sidste år. Faktisk før sidste år, det lykkes mig. Og få øvn ud af det. Og jeg prøvede, jeg tog æggene med det samme fra den. Nej. Skib til. Og efter 2 dage gik de også til for mig. Jeg ved ikke, de skimler bare. Så prøvede jeg at lade den se, og så se, hvad der skete. Så opdagede jeg faktisk skimmel ikke, hvis de sagde i det store akvarie, hvor jeg har min havnsfiskole. Så for pokker. Så var det jo lige med at finde ud af, det går jo der er jo mange 4, 5, 6, 7 dage ind i klækker. Men her ved mig, med min temperatur, så skal jeg tage æggen ud på fjerdagen. Der var godt nok meget klog mand sidste år, der fortalte mig, at de skal lige modne. Ja, det var sgu aldrig nogen, der havde skrevet eller fortalt mig om. Men det har jeg så selv fundet ud af nu. Efter 4 dage, så er de modenlæggende. Og så kan I godt fylde dem over i sådan en bolsjekasse, som jeg har en 3 liters, 4 liters eller meget i. Og så tilsætter lidt skimmelmel, eller man kan tilsætte alle kogler. Og jeg fylder også gerne sådan et valnøblad i stedet for de her katapang. De koster alt for meget for mig, ja. Jeg ser ikke råd til sådan en katapangblad. Det er rige akvarister, der har dem. Jeg bruger valnøblad, og det er det samme så godt som. Ja, det skal jeg ikke så fortælle en, det selv er selvfølgelig ikke. Nå. Men nu er det så lykkes mig, og nu kan jeg lave dem. Man skal godt nok være efter dem og passe på hele tiden, til det. Man får dem på den rette bære, altså noget. Men jeg skal vise jer en lille film, hvor jeg har gået. Og der er så nogen, der så dem op på Vejlemessen, så de at have dem med. Det gik for vældig godt med dem. Så nu er der mange i Danmark, der har Sverigestak fra Bartus. Håber alle sammen avler med dem. For det er en vældig flot fisk. Hannerne, de er rigtig flot. Store finder på.
når man først har den i, altså, ynglen, de er vigtigst. Det er nogle bøger, de skriver lige meget tart, men det må jeg indrømme, det har jeg ikke haft problem, bortset fra dem fra Tjekkien. Men det er nogle dårlige fisk, der kommer der ned fra i generelt, synes jeg personligt. Så kan man spørge alle de andre, de siger, åh, det er så godt, det er så smukt. Ja, ja. Smag og behag. Nogen kan lide mor, nogen kan lide datter. Sådan er det jo. Ja, og nu vil jeg så vise jer mit afkom. Jeg vil lige fortælle, jeg bliver vist lige at fortælle om det her vand, jeg bruger. Mit vand, som om det er helt almindeligt lægningsvand. På Nordals, der har vi næsten det samme som hele vejen op ad østkysten af Jylland. 18, omkring 18 år her i GH, her er det også gesamt herte. Og så kan I få KH, det her karbonat herte, den er 9. Og pH'en er 7,5, cirka. Og den kommer aldrig under 7. God nu går, det er nogen, jeg læser nogen, de har det under 7. Nej, ingen vandværker vil levere vand under 7. For så tager deres rør. Så alt vand, hvad I får fra et normalt vandværk, du siger, det kan selvfølgelig findes undtagelser, men normalt vandværk, det er over 7,5. Ja, det er, hvad jeg har at fortælle om det. Og nu skal I så se min autoakvarie. Ja, her er min autoakvarie. Det er cirka 100 liter. Hen i enden, der kan I se sådan en lille, det her sådan en lille pump. Det er ikke en filter, men det er bare en lille pump. Det er en cirkulationspump. Så er det en HMF-filter, der tager skidt ud af vandet. Og jeg vil jo nok kunne se vandet er rimelig klart. Jeg har ingen dækglas på, for det så bliver vandet for varmt. Og det skal helst ikke komme over de der 23 grader. Men vinteren her har jeg omkring 20 grader i. Og det er fint til den. De kan også gå ved 18 grader. Sådan ser det jo sådan er mit. Og jeg har et stykke glas for det, så kan de ikke springe ud den vej i hvert fald. Og de ligger altid æggene herhen i den anden her. Og som sagt, jeg tror 6 uger, der er hver mandag, der lader de æg. Nu satte jeg dem så i et andet akvarie. Det her, det bruger over i et andet revet før det. Så er det blevet noget andet. Men i gennemsnit så en gang om ugen, der ligger de æg. Vi får mellem 20 og 50-60 æg. Hvilken hund, der ligger æggene, kan ikke svare på. Men I kan se, de er derinde. Jeg ved ikke engang, hvor mange rigtige de har. Men de har en 3-4 par, minimum. Og jeg er faktisk ved at gå klar til at lave et akvarie mere til, specielt Barbados. Så, jo. Nu kan vi så gå over og se. Det var i forgårs, der tog æggene ud herfra. Og de begyndte så at klække i går, og så kan I se, hvor mange der er. Jeg kan se sådan. En der er gammel Barbados-ung. De er ikke ret store. Jeg synes personligt, de er meget mindre, som alle de andre, jeg laver her. Både års. Så her kan I se nogle af dem. Jeg har sådan et valnødblad. Her vil de gerne ligge noget. Her ligger langt de fleste. Det er et rigtig godt kul, jeg har fået lavet her, faktisk. Og som sagt, så går de her. Og her skal de nok gå et stykke tid, så er det bare med at få skiftet lidt vand en gang imellem. De første dage, der får de banan ind for suge, og så begynder jeg med, så lige så stille og roligt begynder de at få, hvad her det nu, Artemia og mikroen. Og jeg starter med en lille blobberværk her igen. Men som sagt, ind under de kastanjer, jeg vil ikke til at løfte op, fordi de bliver, det, man begynder at jage med dem. Og jeg lige så godt gøre. Men I har set dem nu. Sådan ser de ud efter et døgn. Her er sådan der akvarie, hvor 325 liter er lidt planter i. Og her fylder jeg den over, eller her sætter jeg den over, når de har en vis størrelse. Og så får de lov at gå her og mere eller mindre passe sig selv. Det er lidt større. Her er jo nogle similima og
Han avler neon og røg neon og vardej. Og... Men så har jeg sådan en billig skål. Jeg har en enkelt eller to af dem tilbage. De går her og passer sig. Jeg har også nogle... Jeg ser, at jeg får en knak i dag. Og inde i bag er det en fugler, eller fulleri. Sådan er det der. Jeg har lidt snegl i, men nok, de går jo ikke skade. Det tror jeg ikke. Så... Ja, så har jeg jo min alle nogle ti af. De går her i det akvarie her og passer sig. Ja, så kan I jo se den der inde i bag. Det er jo... Og bare trusser. Og de vil gerne lægge det ind i det hule sammen med nogle semelimaer og lidt gubi. Fuld rød gubi, albino, kalder det. Men det er som sagt, de går her og passer selv nu. Og det var ikke så længe, så kan Barbados, de kan jo komme over i det der 325. Ja, så lige lidt om der. Det er CV10'er. Jeg har en 50 stykker lån. Er det gossier? Du har også gossier. Lidt også. Små 100 stykker på den. Så er min CV 111, de er derinde i bag. Sammen med de her tahenier. Og så heroppe. Hvad må det se her? Der svømmer den sidste af mine store øksefisk. Jeg har en 200-300 unger. Det er en 3 uger siden de kom. Og de døde bare stille og roligt, da de var 10 dage gamle, så begyndte de at dø. Og der er en tilbage. Jeg ved ikke helt hvorfor. De går aldrig ned. Så det skal jo være sådan nogle foder, der svømmer meget tæt ved overfladen. Men det er den sidste, der er tilbage, desværre. Men okay, vi må prøve igen. Jeg har også sat det næste hold til. Det skal vi da få nu af, hvordan man klarer det der. Ja, så lige en af mine malakvarier. Der kan I se sådan 403. Og her er en han er en 181. L181. De går her. Og det er godt nok en masse svineri herinde, hvor man er i. Hvis I ser de her, det er ikke så længe siden, jeg satte de rører til. Sat dem. De rasper bare af, og det går. Rigtig hurtigt. Spinen er de lange baner, spiser de, så... Jo, jo. Og se, om vi kan få nogle af det engang.